Det var da vildt. Nå, hej og velkommen til den her video. Jeg springer lige ind, fordi jeg lige vil lave en intro. Det var egentlig meningen, at den skulle være en del af en vlog, men så ville den vlog blive alt for lang, så nu tænkte jeg, at jeg ville dele det op i to. Så det har jeg gjort. Det her det er faktisk bare en video, hvor mig og Ralle vi smager på en masse forskellige nudler. Den er ret hyggelig, så jeg vil bare sige nyd den og hygge med den. Og så må I faktisk gerne lige like den her video, hvis I godt kan lide en video, som fungerer på den her måde. For det er ikke noget, jeg sådan plejer at lave i én video, hvis det giver mening. Og nu har jeg selv set den igennem, og jeg har fået ekstremt meget lyst til nudler. Så nu har jeg købt den her i Netto. Det skal lige siges, at de faktisk har rigtig mange forskellige nudler i Netto. Så i Netto med jer, hvis I har tænkt jer at smage nudler. Eller så skal I ind i et asiatisk supermarked. De har også sager. Let's go into this video. Så er vi tilbage på kanalen og i hytten. Vi har købt nogle ting. Nu skal vi smage på nudler. Og vi har også købt nogle andre sjove ting. Ja, vi har købt 2 drikkevarer, som lyder meget specielt. Især den her. Ja. Taste test coming up. Jeg er jo meget vild med at lave taste test for tiden. Men det er fordi, at jeg føler, at jeg godt kan lide det. Og det er også ret grinerende at prøve alt muligt forskelligt halløj. Så, nu er det tid. Det betyder taste test tid. Taste test klokken. Jeps. Og nu laver vi lige klommert. Så den var der? Ja. Godt. Hvad har vi købt? Hvad har vi så købt? Nummer 1. En nudel med onion flavor. Og jeg elsker jo løg. Jeg elsker også løg. Det her det er en god gammeldags yum, men det her det er med coconut smag. Så næsten kyllingekage, føler jeg. Ja. Så har vi næste, og det er en Soko Kim Jung. Det er sådan noget, vi aner altså ikke, hvad vi har købt-agtigt noget. Den her har jeg set så mange gange. Folk de går helt amok over den her. Det er en rigtig teriyaki. Soba. Spændende. Og så har vi købt en ramen, sweet soya and beans. Så kommer der lige noget fra Natasha Vind. Jeg elsker jo mælk. I ved godt, jeg har et mælkeproblem nærmest. Det her, det er en mælkesodavand. Det der er i, det er vand, der er majsstivelse, der er rørsukker, der er mælkepulver. Der er lidt af hvert i. Og så har vi købt en coconut juice. Det tror jeg godt, jeg kan lide. Og så har vi selvfølgelig også købt spisepinde. Til nudlerne. Vi er ved at koge noget vand, og så skal vi have fat i nogle skåle, og så skal vi line det hele op. Så nu gør vi lige det, og så vender vi tilbage. Så, nu har vi 5 skåle og en masse sager foran os. Der er noget her, der er ulækkert. Der er ikke nogen. Den her. Ja, det den er surt viskestrik. Ja, nu er der legnet op. Er det ikke bare at lave den sådan? Det er folkeskoletiden. I skal lige se det her. Sådan her ser det ud, når man skal smage på lidt nudler. Hold da op. Abo. Nå, du var også med. Han vil også være med. Er du klar? Hvis du vil sige noget også, så er det. Så er der legnet op til den helt dyre nudeltaste. Og det bliver spændende. Duft lige. Nej, hvad er det? Sådan tomatagtigt. Ja. Og hvis der er noget, vi ikke kan lide, hvad er det så? Så er det chili flavor. Vi kan ikke så godt lide ting, der brænder i munden. Det er godt, vi har en mælkedrik så ved siden af. Nej, jeg tænker ikke lide ikke. Mums. Hvad? Er det lækkert? Ej, der var meget krumt i den her. Og den ser god ud i farven. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Nej, duft. Den er stærk. Ingefær, du kan dufte. Nå. Jeg kan ikke åbne ham. Er det lækkert? Den smager gave. Okay, vi har fået legnet alt op nu. I skål med topping på, halløj. Nu skal vi have kogende vand ud over. Og så føler jeg faktisk, at vi skal prøve at sætte en tallerken over, for de bliver altså bedst, når de sådan damper. Jeg henter 5 tallerkener nu. Okay. Det er simpelthen spændende. Nu går vi til drikkevarer, fordi nu skal de her lige stå og summe lidt. Og jeg vil rigtig gerne smage den her mælkesodavand. Er du klar? Det her. Hvad dufter? Det dufter godt. Det dufter lemon. Dufter der mælk? Nej, overhovedet ikke. Okay, jeg starter. En fun fact er, at jeg aldrig har smagt mælk før. Jeg har aldrig smagt et har du sød ikke? Mælk. Jo, kernemælk, det kan jeg lide. Det er også lækkert. Okay, er du klar? Jeg smager først. 3, 2, 1. Nej, det er løgn. Det er lækkert. Det er så lækkert. Det smager is. Sodavandsis. Kæmpe Eskimo. Ikke godt? Det passer da ikke så godt, det smager. Det er løgn. Det er så lækkert. Hold kæft, mand. Det er jo ikke mælk. Det har intet med mælk at gøre. Jeg kunne drikke det her. Kun den her bandit, det forstår I ikke, hvor godt det smager. Milk and yogurt flavor. Det smager. Hvad kostede den her? 14, tror jeg. Det koster ikke en skid. Jeg har lyst til at købe en kasse. Det var første. Den var jeg faktisk overrasket over. Den smagte pissegodt, og den vil også smage godt, hvis du skal drikke alkohol. Ja, next one. Det er den her coconut drink. Kan du åbne? Jeg har neglen. Ja. Kokosjuice. Ingredienser. Ung kokosjuice. Lækkert nok. Må lugte. Må jeg lige lugte? Dufter lidt af sjov. Ja. Den smager meget af kokos. Gør den. Hold da op.
Ja, den er god. Det er en speciel oplevelse. Ja, men den smager godt. Nu er det nudeltid. Noodle times. Wow! Jeg tror lige, det skal rudes rundt. Ej, den ser så god ud. Den der dufter med. også fucking godt. Jeg vil have et billede af det her, fordi det er godt nok et show. Jeg tager lige et billede. Det er næsten bedre deroppe. Ja. Okay, taste time. Starter vi med den samme? Vi starter med løg. 3, 2, 1 løgtid. Nej. Det drypper nu. Okay, lad os smage. Ja, for satan. Jeg kan sige en ting, og det smager hørt. Det er ægte løg. Den er den, skal jeg have igen. Fuck, den er god. Hver gang jeg ser sådan noget her på YouTube, så får jeg lyst til nudler. Rigtig meget. Tror du folk gør det også nu? Ja, det tror jeg. Okay. Nu vil vi lige prøve at smage sovsen. Sovsen? Eller suppen. Ja, hvor er den god. Nej, hvor smager den godt. Der forstår jeg slet ikke, hvorfor man skal købe nogensinde. Noget andet i livet. Nu er det næste. Tror jeg. Det er den der thai coconut. Ja. Yum yum, halløj. Den ser også god ud. Ja, den har også en lækker sovs. Er du klar? Ja. Den er også god. Lidt stærk eftersmag-agtig. Ikke engang. Det er fordi, det er Ingefær, eller hvad? ingefær. Fuck, den smager godt. Den er også god. Jeg tror også, det er fordi, vi er lidt sultne, kan jeg afsløre. Men det er ekstremt så godt, det smager. Ej, hvordan kan de være så gode? Ej, hvor er den også god. Sovsetid. Suppetime, soup time. Den smager så godt, den der. Nu er det tid til ramen, og det er spændende. Ja. Den ser lidt... I skal lige se egentlig, hvordan den ser ud. Se, det er den der. Ja, den er lidt vild i farve. De andre, de er sådan ret rolige. Starter jeg? Ja. Ding. Og den er lidt sjov. Den er også god, men den er lidt funny. Jeg kan helt finde ud af, hvad den smager af. Bønner. Den smager mega meget bønner. Ja. Nå, er det derfor? Ja. Men den er god. Ja, den smager også godt. Altså, den smager godt. Nudelteksturen er bedre på den her, synes jeg. Det ved jeg faktisk ikke, om jeg lige er enig i. Det er sådan nogle ret standhaftige nudler. Ej, jeg elsker sådan noget her. Jeg tager lige lidt mælk. Jeg vil have en mælk. Bo! Nu skal vi smage suppen i den her. Skål. Den smager altså ikke så meget. Det er ikke lige mig. Så er det den her. Hvad er det? Nå, det er den her teriyaki. Det tror jeg er lækkert. Du napper lige lidt, så napper jeg lige lidt. Og så nogle nudler kan man jo bare ikke spise pænt. Slut. Kedelig. Ja. Den smager ikke af en skid-agtig. Den der, den smager bare de der helt billige nede fra Netto. Ja, den smager ikke af en skid. Nu skal vi til den, som vi ikke fatter, hvad er. Som ser sådan her ud. Den er lidt speciel. Ej, her på min kanal. Er du klar? Du starter. Jeg starter. Det er stærke sager. Er det? Agtigt. Den smager ikke så meget, men så kommer der lige sådan en stærk eftersmag. Det kan jeg også fucking godt lide. Hold op, jeg har haft flere med i dag. Ikke også? Jeg har sgu lide. Ej, hvor mums. Det var det. Min yndlings, det var den første. Du er på løg. Jeg er på løg. Min yndlings, som jeg 100% skal op og have mange flere af. Det er den, der hedder Chai Coconut Soup. Det var det. Tak fordi I så med i vores taste-test. Hvis I vil have nogle af de her, så kan man få den i alle sådan nogle asiatiske butikker, tror jeg. Tror du ikke? Jo, og hvis I bor i Aarhus, så er det den oppe ved Banegården. Ja. Vi har fundet ud af, at den her, som vi mindst kunne lide, åbenbart skulle på panden. Så vi er ikke dumme, vi fandt bare ud af det last minute, da vi lige valgte at læse det her. Wok Style. Så er vi lige live på Ralles TikTok-kanal, ikke? Hvis der er en ting, jeg elsker, så er det at være live Det ved vi alle. på TikTok. Jeg synes, det er så hyggeligt. Efter vores arrangement, så ser bordet sådan her ud, så det skal vi have fikset. Farvel, og tak fordi du så med. Yalla bye.